Det er heldigvis kun en øvelse. Mandskabet skal jo holdes i træning til den dag, det er alvor, så hver mand nøjagtigt ved, hvad netop han skal gøre. Glostrup Brandvæsen råder blandt andet over en moderne motorsprøjte M1, forsynet med 1100 minutliter centrifugalpumpe, med skumsprøjte og 400 liter vandtank, og en redningsstige, der er 22 meter høj. Man er nu ved at køre stigen i stilling og rejse den. Forinden dækker motorsprøjten de nærmeste omgivelser med skum for at hindre ildens videre udbredelse. Det ser ud til, at ilden har fået godt fat. Det vil dog sikkert ikke vare længe, inden den er under kontrol. Nu kan brandmanden sende vandstrålen lige ind i flammerne. Men hvad bliver det egentlig af vandet?